Her får du en lille video omkring at bruge Excel til at skrive tekster i. Væk med den. Så hvis jeg skal skrive en tekst i Excel, så kan jeg jo godt bare vælge en tilfældig celle her, og så kan jeg begynde at skrive den tekst, jeg gerne vil. Og det er bare det, vi kalder mumletekst lige her. Bare for at illustrere, at jeg skriver noget tilfældig tekst. Nu vil jeg gerne have den her tekst til at fylde lidt mere, end den fylder i den her celle, fordi nu har jeg kun skrevet den her celle, selvom den breder sig ud over de andre celler, så står al teksten faktisk inde i den her celle. Og det kan jeg illustrere ved at dobbeltklikke herover på den anden celle, og så er den celle tom, kan du godt se. Og heroppe kan du også se, at det er tom. Men hvis jeg dobbeltklikker på den herover, så står al min tekst heroppe. Hvis jeg skriver noget tekst, og jeg gerne vil have det til at stå pænt på flere linjer, og jeg for eksempel vurderer, at jeg vil gerne have det til at fylde cirka den plads, der er her, så kan jeg vælge at flette de her celler op i flet og centrere, og jeg er altså i menuen hjem, og jeg har herover valgt at få vist altid båndet. Så det er et godt sted at starte og gå over og klikke på den her lille pil, og så sige vis altid båndet, fordi så har du al menu tilgængelig her. Men så går jeg altså over og vælger den her flet celler. Nu har den flettet cellerne, og den har centreret dem. Det kan jeg se her under min justeringsmenu. Jeg vil gerne have den venstre stillet min tekst, så den ikke er centreret. Og så vil jeg gerne have den på flere linjer. Så går jeg herop på den der ABC, der viser, at en tekst er delt over flere linjer, fordi den ikke kan være i cellen. Så nu vælger jeg den. Og så har jeg egentlig bare tilbage at gøre min række høj nok herover, så jeg tager simpelthen ved imellem 3 og 4 herover i rækkehøjden. Og så når jeg har pilene, der peger begge veje, så trykker jeg min musetast ned, og så kan jeg ellers gøre min række højere eller lavere. Hvis jeg nu tilføjer mere tekst, og jeg synes simpelthen, det er for lidt plads det her, så kan jeg jo godt bare udvide min kolonne, hvis jeg har lyst til det. Så E-kolonnen er jo stadigvæk, CD og E-kolonnerne er en del af den her celle. Så hvis jeg udvider dem, så kan jeg egentlig bare få teksten til at fylde det, den nu skal. Jeg kan også vælge at sige, at der står noget andet et andet sted i Excel-arket i de her kolonner, så det kommer til at se dumt ud, hvis jeg begynder at pille ved kolonnerne. Jamen, så kan jeg godt sige, at jeg skulle nok have brugt nogle flere celler herhen af. Så kopierer jeg nogle flere. Nu har jeg flettet dem, så nu skal jeg trykke på den en gang, for at den stopper med at flette. Og så skal jeg trykke igen, for at den fletter det hele. Og den ligger automatisk til at centrere, så jeg skal lige hen og venstre stille min tekst igen. Nu står teksten i bunden af feltet. Det er de her oppe, der vurderer det. Så når den her er markeret, så er det i bunden, og herover er det i toppen, og her er det midt i. Så på den måde kan du altså selv finde ud af, hvor du skal skrive tekst henne, og lave nogle tekstfelter, der passer i størrelse til det, du gerne vil have. Hvis du gerne vil have rammet dine felter ind, jamen så er det ligesom altid, når du gerne vil have rammet dine celler ind. Du går herop i rammerne eller kanterne, og så vælger du, i det her tilfælde kan du vælge alle kanter, og så er min tekstboks også rammet ind, så det står pænt, hvordan det skal være. Så det var en lille kort vejledning til det. Håber du kan bruge det.